Det moderne klasseværelse er i rivende udvikling, og de nye teknologier åbner op for en masse nye muligheder. Smartphonen er blevet en naturlig del af hverdagen, men den mangler at blive introduceret i undervisningen. Smartphonen behøver nemlig ikke kun at være lig med støj og ukoncentrerede elever. StudyQuiz kan forvandle telefonen til et alsidigt og effektivt værktøj. StudyQuiz kan bruges aktivt i undervisningen som et sjovt afbræk, en test eller til evaluering. Samtidig gør StudyQuiz det muligt for eleverne at lave lektier på farten. StudyQuiz hjælper eleverne med at forberede sig til morgendagens test og giver eleverne mulighed for at dyste mod deres venner i spørgsmål fra pensum. Alle informationerne er samlet i et overskueligt kontrolpanel, hvor læreren kan følge med i elevernes udvikling og tilpasse undervisningen hertil. Fra kontrolpanelet kan læreren oprette egne quizzer og sende dem direkte til elevernes smartphones. Desuden kan forummet og quizbiblioteket benyttes til at dele viden og ressourcer med andre lærere. StudyQuiz er tilgængelig på både iOS og Android, samt på computer og tablets. StudyQuiz, en app til undervisningen.